Hvordan var kampen i dag? Det var rigtig god, men det er ikke så god på min side af. Hvorfor var den ikke god på din side af? Ja, jeg spillede lidt for aggressivt. Vi gjorde det rigtig godt som hold, vi har et godt kollektiv. Hvordan går det videre i turneringen, Frederik? Vi regner med at vinde. Med det hold her, jeg forstår, at I er mange spillere fra sidste år. Hvor mange er I fra sidste år? Vi er 10, tror jeg. 10, ja. Og I går hele vejen? Ja, selvfølgelig gør vi det. Tillykke med sejren. Tak skal du have. Tak skal du have, Frederik.